Arrow EM fra Scale Modulsystemet er et mobilt stink- og undervisningsskab i høj kvalitet, der opfylder alle krav i standarden DIN EN 1475. Arrow EM kan placeres frit i rummet og sluttes til medievingen ved hjælp af indstikskoblinger. Medievingen i variant 3 giver dig mulighed for at anvende det mobile udsugningssystem forskellige steder i faglokalet. Arrow EM har en helt gennemsigtig overdel af sikkerhedsglas, så arbejdsrummet kan ses uhindret fra alle sider. Sprøjt- og stinkplader af sikkerhedsglas er i dobbelt udførelse og kan i forbindelse med rengøring åbnes indvendigt. Krop og hoved vil, på grund af de forskydelige glaslåger, være beskyttet. Med den optimerede nye lufttilførselsteknik ved hjælp af støttestråle samt udsugningsflowet, der går oppefra og ned, overholder Arrow EM uden problemer alle dine grænseværdier.